Marius Orozco, eller hvordan? Ja, det er næsten helt rigtigt. Orozco, det er et baskisk navn oprindeligt. Okay. Min far er mexikaner, og som I nok ved, så invaderede spaniolerne Sydamerika og voldtog det meste af befolkningen. Så et eller andet sted, så har jeg nok en sindssyg spanioler i mit blod. Jeg vil sige, det er jo sådan de næste her baggrundsspørgsmål, fordi du er opvokset i Grækenland, eller i... Ja. Min første cirka 10-12 år, der var jeg i Grækenland, og så flyttede vi til USA, hvor jeg gik i skole i Boston. Og da jeg blev omkring de 19 år, der begyndte jeg at rode mig ud i alle mulige ballade, så min mor synes det var måske en god idé, at jeg kom til Danmark og studerede videre min kunst. Jeg havde ellers fået stipendium til en meget god skole i Boston. Jeg vandt en pris i tegning, så jeg fik et stipendium til Boston Academy of Arts. Så jeg kom til Danmark og troede, jeg kunne komme ind i en eller anden kunstskole her, men så sagde de, at jeg skulle gå på højskole i 3 år, eller hvad det nu hedder, for at ligesom kunne søge ind på det. Ikke? Eller så kunne jeg komme på skolen for brugskunst, hvis jeg bare søgte 2 eller 3 år i træk, så ville jeg helt sikkert komme ind. Men jeg var ikke interesseret i brugskunst som sådan, at lave reklamer for DSB. Så jeg tænkte, nå, men Christiania, det lyder sjovt, ikke? Jeg blev forelsket i stedet for det første gang jeg så det, ikke? Open hashmarked, og ja, det var lige mig. Så jeg kom herud, og egentlig så havde jeg ingen moral, når det gad stop, for jeg skulle bare være skæv, og jeg kom fra et rimelig hårdt miljø i USA, hvor det bare galt om at proppe i sig, ikke? Men så herude, så var det Jonkblogade, og det synes jeg virkelig godt om lige pludselig. Altså det kunne jeg godt se, ja, men junk var noget lort, og kokain og alt det lort, ikke? Så det synes jeg var rigtig fedt. Og fandt egentlig en kæmpe familie her på Christiania. Det var ligesom den familie, jeg havde oplevet gå i stykker, den blev så samlet igen her. For mig, og jeg har elsket Christiania siden, det var i 81. Men, så du kom faktisk fra en billedkunstbaggrund? Ja, både min far og mor er billedkunstnere. Min mor er død nu, men min far han er omkring 85, han maler stadigvæk, og han har været min lærer, kunne man sige, for det meste, ikke? Det er min mor også. Ja, han helt fra jeg var lille, har han bare, når han passede mig, så lærte han mig hele tiden konstant om teori og farver, og tog mig med til museum og viste mig, hvordan man gjorde og hvordan man ikke gjorde. Så. Men da du kom til Danmark, så blev du ikke billedkunst i første omgang. Det er jo ikke den, vi kender dig for på Christiania. Nej, det var jeg sådan, da jeg kom til Danmark, eller før det, jeg var meget interesseret i musik, jeg elsker musik. Og det var ligesom, alle havde hele tiden sagt til mig, jamen du bliver en stor kunstner og bla bla bla. Jeg følte mig lidt sluset ind i det. Jeg følte lidt, at jamen hvad hvis jeg ikke vil være kunstner, bare fordi jeg er god til det, betyder ikke, at det er det, jeg vil være. Så jeg begyndte at spille musik og havde forskellige bands, og så til sidst fik jeg et band, der hed, fik samlet et band, der hed UAD, eller URT. Og det gik ret godt for os. Vi fik pladekontrakt med Virgin Records Danmark, og det var sådan en hip-hop-funk-ting. Ja, det var skide sjovt i nogle år. Og så åbnede jeg et studie efter det.
Men så kom hele den der digitale alder, hvor folk bare downloader musik gratis, og enormt mange studier gik ned på det, og det var meget svært at tjene penge på musik. Altså alle musikerne var mine venner, og det var svært at tage penge for at hjælpe dem. Ikke? Og det var der, jeg også blev meget involveret med Natasha. Og vi havde faktisk et enormt godt forhold, og lige før hun døde, der var hun inde i mit studie og indspillede næsten alt, hvad hun indspillede, hende og Chin Ono. Og ja, og så døde hun, og så var det ligesom, så knækkede filmen for mig lidt. Fordi det var ligesom, det virker så håbløst. Og så, så tænkte jeg, jeg blev træt af at sidde inde i et mørkt studie og redigere musik og sådan noget, så jeg tænkte, jeg begyndte at få mange drømme om farver, og jeg havde en drøm om en, der malede nogle fantastiske malerier, og jeg så kiggede på de der malerier, og de var bare så smukke og farverige, ikke? Og så vågnede jeg og var skide jaloux på den kunstner, der havde malet de der malerier, og så kom jeg i tanke om, hov, det er jo mig, der har malet dem. Så jeg begyndte at male, og det gik, og siden der har jeg levet af det, faktisk. Og for lige at springe tilbage, fordi det kom jo så til dig i drømmen. Har det nogen betydning for dit arbejde ellers? Ja, altså, er der forskellige bevidsthedslag, eller? Jo, altså, jeg har i sin tid også måske rodet lidt meget med LSD og svampe, og det har også inspireret den verden, hvor man ser tingene på en intens måde. Altså jeg føler, at når jeg husker noget, så husker jeg det meget intenst. Og det er det, jeg prøver at fange. Et maleri kan du ikke vise varme som sådan. Altså du kan ikke varme, det er en temperatur. Men via farverne kan man vise varme. Så er der nogen, der siger til mig, jamen det ligner som om det er ild i himlen. Jamen det gør det også for mig. Altså tidlig morgen, når jeg gik tur med min hund for eksempel, tidligt om morgenen, ikke, så ser man nogle utrolige farver, som så forsvinder meget hurtigt igen. Men det er det, jeg ligesom prøver at fange, de der intense momenter. Og nu laver du så den her udstilling Valhalla med, hvor meget, 100? Portrætter? Det er 132 portrætter. 132 portrætter. Hvorfor portrætter er døde? For det ene, det er, nogle gange, når jeg møder nogle af de unge kristianitter, og de kender ikke engang nogle af de personer, jeg snakker om, når jeg fortæller dem en gammel historie om Vindmølletom eller et eller andet. Ikke? Så jeg synes, at det er en meget vigtig del af vores historie. Og det forsvinder, hvis ikke vi gør et eller andet ved at prøve at bevare det. På en eller anden måde. Ikke? Og jeg tror, det er en god måde at kunne, ligesom, så kan folk tage deres børn op og sige, jamen ham her, du ved, ham drak jeg bajer med nede i Woodstock, og så kan de fortælle historier. Og ligesom, det, mange af de her personer her har gjort mange vigtige ting for Christiania, og det skal ikke glemmes. Har du en relation til alle dem her, de her mange? Jeg vil sige, 80% af dem i hvert fald, ja. Hvordan har du valgt? Det startede med, at jeg bare begyndte at male mine gamle venner, men så tænkte jeg, at det var jo uretfærdigt for de andre, ikke? Og så kom jeg på det der med, jamen vi skal jo huske den her historie, der hedder Christiania, ikke? Ellers så går det glemt. Det er ligesom, jeg fortrød også lidt nogle gange, at min mor ikke har fortalt mig mere om alle de der gamle billeder, jeg har nu af min familie, og jeg kigger af onkel Albert, og jeg ved ikke engang, hvad de gjorde, og hvad de lavede, og sådan noget, ikke? Så på den her måde tror jeg, vi kan bevare noget af vores historie. Nogle af dem, siger du, altså 80% af nogen, du har haft en relation til, ja. Så må det jo være 20%, du ikke ligesom har haft en relation til. Hvordan maler man en person, man måske ikke kender særlig godt, eller har mødt? Jeg har lavet lidt detektivarbejde, kan man sige, og prøvet at spørge om de personer der. Hvad lavede de, og hvem var de? Og så fået de historier fra andre, så jeg kunne danne mig et billede af, hvem de var, og prøve at fange den personalitet.
der er nogen, som jeg måtte springe over, fordi jeg ikke kunne finde nogen, der kendte dem, og sådan, hvor jeg ikke følte, at jeg kunne berettige at fange dem rigtigt. Ikke? Er der nogen, hvor det har været specielt udfordrende, eller hvor du synes, det har været svært at lave portrætterne? Der var en, der arbejdede heroppe. Hun var en enormt dejlig person, og hun udstrålede en helt speciel lys. Hun døde af malaria lige pludselig. Det var helt, hun var ikke særlig gammel eller noget, men... og så har der også været Trold, som var en meget god ven, som blev narkoman, og det flækkede mit hjerte at se hendes forfald, ikke? At være sådan en dejlig person, ikke? Og så bare... Og det er... den var svær også. Men det er andre grunde, ikke? Altså. Er der så nogen, altså... Er der nogen, uanset relationen til personen, hvor maleriet sådan står der særlig nært, eller...? Jo, der er mange. Der er mange. Altså, ja... De er jo fantastisk forskellige. Jamen, jeg prøver at skabe noget, som virkelig fanger nogle dele af deres personalitet, som måske også er hemmelige, eller som måske kun jeg kendte til, eller dem, der var nær, dem kendte, ikke? Der er nogen, der var lidt gale på en måde, men en dejlig måde også, ikke? Og den galskab prøver jeg altså også at fange, ikke? Både deres mørke sider og lyse sider. Kaninen for eksempel har jeg lavet to forskellige malerier af. En, hvor han er sammen med gammel Knud, og han er i fast humør, og den anden har jeg prøvet at fange hans mørke side, hvor han led jo af en slags depression, kan man sige. Da jeg kom herop her forleden dag og gik rundt, så udover det selvfølgelig var overvældende at se de her mange billeder, der lå og hang alle vegne, så blev jeg også sådan et øjeblik lidt trist til mode eller et eller andet, fordi jeg synes, det var overvældende meget død. Ja. Hvordan er dit forhold til døden, eller hvordan har du arbejdet så meget med død? Ja, men min far er mexikaner og næsten renblodet indianer, og de har et helt andet forhold til døden i Mexico. Når nogen dør, så holder man fest og fejrer deres liv. I stedet for... Altså, vi har det meget med at gå helt i, og det har jeg også selv, ikke? Altså, da min mor døde, altså, det var simpelthen... Det er ligesom en film, man knækkede, ikke? Men min far... Han har vist mig nogle sider, der ligesom... Man ikke skal være bange for døden på den måde, ikke? Man skal fejre døden, ikke? Man skal fejre de her menneskers liv. Her der gør vi jo næsten ude i helgener, eller ikoner for Christiania, ikke? Thorkild impressioneret, og Mette blev næsten forhøjet til helgen ved sin død. Ja. Gør det noget at skulle male nogen, der ligesom har så stærk en plads i mange christianitter? Der var også en, der spurgte mig, om ikke jeg troede, der var nogen, der ville blive sure. Og det var mystisk for mig, fordi at... Jeg synes, jeg ærer deres liv ved at gøre det her, ikke? Altså, Thorkild, han var helt død. Han var fantastisk, ja. Ikke? Altså, jeg skrev aktivist på hans beskrivelse, ikke? Altså Nelly, han kan jeg huske specielt fra en dag, jeg tror, det var efter, at Høvding og dem blev skudt. Eller, der var et eller andet, der var sket, der var rigtig tragisk. Vi var alle sammen samlet. Og der var nogle taler, og folk talte, og vi blev alle sammen mere og mere kede af det, ikke? Og så stillede han sig op og var sjov. Og det var fantastisk.
Altså, det var virkelig fedt. Altså, hans humor var helt fantastisk. Altså, han savner i billedet, ikke? Christiane. Og så her har vi Trold. Ja. Og den Chillum, som jeg har prøvet at male her, det var en kat efter en mus, lavet af Maskum. Og den havde jeg selv lavet til hende. Så den skulle være med. Ja. Og så er det Mulat Claus, og ellers så upolitisk korrekt, eller politisk ukorrekt, kaldt for Nea Claus i sin tid. Ikke? Men så efterhånden, så blev det til Mulat Claus. Han var også en dejlig type. En enespænder på mange måder. Ja. Han havde en stærk personalitet. Det tror jeg, vi alle sammen har til fælles, eller mange af os herude. Og så er det Stenemanden, ikke? Ja. Ville Valle. Og altid gik rundt med sin brosten. Og han stod med en brosten i timevis. Ja. Og det var der ingen forklaring på, men han var herre sjov. Og så min gode ven Bent, eller Jønsson, som så mange kaldte ham, ikke? Han døde i en motorcykelulykke. Han var nok den første, der lavede en rave-fest herude til den lyse morgen, ikke? Altså, han kunne holde de vildeste fester. Han var en god ven. Han savner jeg meget. Og så har vi Johan, en af mine naboer. Eller nærmere naboer. Og Vindmølletom, ikke? Jeg lavede ham som en kejser, fordi han var meget fuld af sig selv, ikke? På et eller andet sted. Han var i gamle dage, der var han virkelig en slags lille konge nede ved omkring indkøberen der, ikke? Og med hans læderjubang, ikke? Med uristet tobak. Og hvis du kunne ryge sådan en uden at hoste, så var du allerede død, altså. Og det er så Lucas Grahams far. Ja, Eugene. Jeg er så glad for, at jeg nåede at få en masse bajer med, og man drak mig så fuld, jeg måtte gå hjem. Altså sidste gang, jeg mødte ham faktisk, drak vi de der specielle øl ned på loppen. Ja, han var en dejlig mand, og han arrangerede en masse gode koncerter. Han var så stolt af sin søn, og jeg er glad for, at han nåede det, ikke? Altså nåede at opleve hans søn virkelig få succes, for han troede 100% på hans søn. Altså, det var ikke noget der. Så Dory, en sand viking, altså han var helt vild. Altså, han var ikke bange for noget som helst. Rocker eller noget som helst. Island, ikke? Ja. Nå, så kommer vi da igen lige til noget af det politisk ukorrekte. Det må man sige. Og jeg har også... Det var det nok noget af det, jeg har haft mest sådan... Ikke svært ved at male, fordi de er meget maleriske, kunne man sige. Men jeg tænkte meget på, når er det nogen, der bliver sure over det. Men altså, ved du hvad, de var en del af Christiania. De var en meget stor del af historien. Der er ikke noget at gøre, altså på... På godt og ondt, altså, men Det er et vildt billede af den gode Lobo der. Hans navn betyder ulv, så derfor er jeg malet nogle ulve, og sådan ligesom også de to sider. Så vidt jeg ved, altså, er han nok en illegitim søn af en amerikaner fra 2. verdenskrig. Ja. Han passer også vel godt ind i alle de her mulatter, vi har i Danmark, der kommer fra Tyskland, ikke? Ja. Med amerikanske soldater som fædre formodentlig, ikke? Ja, men altså det var en ting, som mange folk ikke rigtig tænker over, men de fleste af bullshitterne, de opvoksede jo på børnehjem. Ja. Og så efter, når de blev voksne, så blev de bare hangt ud sammen, fordi det var det, de havde lært. Ja, udover alt det der lort, de lavede, så er de jo også karakteristiske ved at være lige så modsætningsfyldt som resten af Christiania. Altså, Lobo er vel en af de mest kendte historier, er vel, at han gik rundt med en
White Power t-shirt. Ja, det har jeg glemt. Ja, det er rigtigt. Ja. Og, ja, der er så mange historier med ham. Og det er også en ting, jeg håber med den her udstilling at få samlet informationer omkring alle de personer. Jeg har lavet lille hæfte til hver, så hvor folk kan skrive deres minder og ting, de har oplevet for eksempel. Det vil være en god ting at skrive. Han gik rundt med en White Power. Mulet med en White Power t-shirt. Og Høvdingens tegnebog, ikke, den var kæmpestor, og det tog politiet en time at kigge igennem den. Så de sad der og kiggede igennem der. Og den abe, han havde. Og så lige ved siden af bullshitterne, så er vi jo over i den mere traditionelle, kan man sige, Christiania-historie med, ja. Han hedder ude fra Norddysen, vores kære... Karuna. Jørgen Karuna, ja. Ham kendte jeg ikke. Det er en, jeg bliver nødt til at få historier om, men... Så hvordan? Ja, men der var et meget godt billede af ham, og du ved, jeg kan godt huske ham, jeg har set ham på Månefiskeren og rundt omkring, så han var ikke helt ukendt på den måde, at jeg havde dannet mig et indtryk af hans personalitet. Jeg prøvede at lave den i meget få farver, men intense farver, fordi han virkede sådan lidt intens. Så er det Kjeld Koch. Ja. Han kendte jeg rigtig godt. Spiste morgenmad med ham tit op på Lotus, som ikke findes mere. Og han har næsten fået guldklædning. Ja, men han er blevet til viking. Det er ligesom det her, det er Christianias Valhalla, og ja. Mange af dem har fået vikingetøj på. Ja, og svært. Har du en forhold til den mytologi? Jamen, jeg elsker mytologi, og jeg synes, at det passer. Altså for mig, da jeg kom til Danmark, i det pæne Danmark, der var alt meget sådan straight og meget høflig og sådan. Så kom jeg herud, og jeg så dem bare straks som vikinger. Ikke? De var vilde. De var ikke pirater, de var vikinger. Ikke? Også andre end dem. Ikke? Altså bullshit, ikke? Der var også de andre, de var vilde. Ikke? Altså, de slås kampe, men de havde en ære, kunne man sige. Det, den gang, når der var to, der kom op og skændes ned i Woodstock, jamen, så gik de udenfor, og så boxede de, og den første, der faldt ned, så blev han hjulpet op, og de gav en anden hånd, og så gik de ind og drak bajer videre. Ikke? Altså, det var ikke... Der kommer vi jo til nogle andre stammefolk, når vi når hen i den anden ende her. Ja. Ja, men jeg lavede to, og de ved ikke, hvorfor jeg lavede to. Altså, jeg tror, jeg var ikke helt tilfreds, og så... Du ved, i det proces, hvor jeg arbejder på mange billeder, så nogle gange så tager jeg bare og arbejder på to, og så skrotter den ene måske, ikke? Men de bliver alle begge to gode. Og jamen, Carsten, han var dejlig. Altså, jeg har aldrig været så politisk enig med nogen. Altså, vi kunne sidde ned og snakke, og det var ligesom at snakke med sig selv lidt på en måde, fordi vi var bare, ja, og du ved, at det var... han var skøn, og det synes jeg, det var... kæmpe tab. Altså man kan sige, alle sammen er et stort tab, men han døde for ung, og før han nåede at opleve sin familie, det er meget tragisk, synes jeg. Og så har vi Kai og Fælleskøkkenet. Ja. Han var jo en skøn karakter også. Han kom altid kørende i hans lille pup Maxi, men i Valhalla, der fik han en hest. Han blev opgraderet. Ja. Man kan ikke køre rundt i en pup Maxi. Og så har vi Bob. Ja. Det er for nyligt, han er død, og han har jeg festet meget med. Og han var en... Så har jeg... De havde sådan en svær i en klippe. Det var den, ja, der man ikke kunne trække, ja, ud. Men i Valhalla, der har han trukket den ud. Ja. Og så det første billede, jeg lavede i hele den serie her. Det er Sorte Knud. Han var også politisk virkelig, altså han var meget stille, men så fællesmøde, der stillede han sådan op og bare fyrede af alle mulige ting, som jeg var super enig med. Altså, ja. Han troede på fri has og mange af de ting. Og det er baseret på et sort-hvidt billede af ham, hvor han bløder, men så er jeg ligesom givet den farve. Jeg blev glad for at se
en gammel ven kendt. Ja, ikke? Han er også, jeg synes, jeg fangede ham godt. Ja. Han var sådan dejlig fætter. Han var et rigtig godt menneske. Ja. Utrolig sød. Ja. Ja, han var rigtig sød. Ja. Og så Napoleon der, ikke? Ja. Napoleon, han havde intense øjne. Og derfor har jeg lært det så tæt på ham, så jeg kan prøve at fange de øjne der. Ikke? Det der blik, han havde, det var nogle utrolig varme øjne. Altså, han kunne også være lidt af en sur fætter nogle gange, men altså for det meste var han super høflig og helt sådan ned på jorden. Og så der under Langetorv. Trans. Og det er så meget ungdomsbillede, så jeg må sådan lige hen og læse for at sige, gud, selvfølgelig er det trans. Da jeg mødte ham, der var han meget ung, og vi var alle sammen meget unge og langhåret. Men ja, han var dejlig. Han var en super retfærdig viking. Altså, jeg har set ham redde folk og fra røvfuld, fra du ved, bøller, ikke? Og han har også engang... var det en fyr, navn jeg ikke kan huske, men han terroriserede hans kæreste og tævede hans kæreste helt, du ved, helt vildt, og så kom transbarnet og bankede ham sønder sammen og smed ham ud af staden væk med ham. Du ved, det var fedt, så måtte vi alle sammen give. Men det er jo absolut heller ikke problemfri. Jeg havde det på mange måder okay med trans, men trans og Ishøj var jo også pain in the ass. Ja, for os nede på musikloppen i de dage. Jeg kan huske, da vi skulle genåbne musikloppen med Christiane Radios etårs fødselsdag, og hvor hele musikbranchen havde boykottet musikloppen og Christiania der i 84 i et helt år på grund af ballade med bullsitterne. Ja. Og så kommer Trans her i Ishøjshotel og vip den der pult. Det var jo dengang, vi ikke havde vores eget udstyr. Nej. Hvis de får lov til det, så kommer der aldrig musik mere. Men, det var lidt det. Altså, jeg tror også, altså, jeg er selv ikke helt uskyldig, altså, når det kommer til det. Men altså, vi drak ikke så meget. Altså, der var mange også nede fra gaden, Pusher Street, du ved, vi røg hele tiden. Ikke? Og så når vi drak, ikke? Så gik det helvede i den, ikke? Altså, jeg lavede nogle ting, hvor jeg bare tænker, hvad fanden tænkte jeg på, du ved ikke, men vodka og whisky og... Men det var de dage. Altså, Tom, han var også dejlig, ikke? Altså, en helt anden verden. Ja, jeg har oplevet flere gange, hvor folk kommer og siger, jamen, han står og stripper ned på månefisken på bordet. Stod han bare og strippede. Hele det der månefiskesling der, sen 70'er og start 80'er, det var jo et univers for sig selv. Det var det. Og jeg boede jo lige rundt om hjørnet, så... Nogle gange så kom man derind, og det var helt fredeligt og sådan noget. Så andre gange kom man ind, og det var stangvisende alle sammen. Og helt på druk, altså. Og andre ting. Og apropos ikoner fra den tid. Så. Men ham har du heller ikke noget personligt forhold til? Luffe? Nej. Men som de kaldte ham skønne Luffe på nogle af de folk, der har nævnt ham. Ikke? Ja. Og man kan se, altså... Meget smuk og karamatisk. Det er der flere piger, der har sagt til mig, hold kæft, han ser godt ud af dem der, når de bare ser det billede. Så det er meget sjovt. Så har vi jo Per fra indkøberen dernede. Svenske Per. Ja. Havde du ikke også ham et andet sted, synes jeg? Jo, men det er de tre vise mænd der. Som nå ja, det er der, over, ja. Men så er der også Natasha, dejlig Natasha. Ja. Den må jo også have været udfordrende på en eller anden måde. Det var nok en af de mest udfordrende her for mig. Ja. Har du helt skippet musikken siden da, eller hvad? Ja, jeg jammer lidt med nogle folk en gang imellem, men jeg har dedikeret mit liv nu til at male, ikke? Og der er ikke rigtig plads til, hvis jeg skulle lave musik ordentligt, så skulle jeg ligesom tage en pause for det her, ikke? Ja, det er meget enten eller for mig. Jeg tror, jeg
et OCD eller et eller andet, fordi jeg bare går helt ind i tingene. Men Og vi så ikke på Island igen? Det er Tota. Tota, ja. Ja. Hun var en meget stille person. Jeg tror aldrig, jeg har hørt hende sige mere end 3-4 ord. Men hun hang ude i fælleskøkkenet og var også en dejlig pige. Men så har vi Kirsten. For hun hang også meget i det der miljø nede ved Pusher Street, dengang jeg også hang ud dernede meget. Hun var en dejlig pige. Jeg kan ikke rigtig huske, eller jeg har fortrængt lidt, hvad der skete med hende, men de andre piger der, det har jeg ikke så meget forhold til. Jeg mødte dem nogle gange hende nede ved Woodstock og sådan super skøn, altså. Og så søster, og hun var kæreste med en af mine venner et stykke tid. Hun var enormt sjov. Altså, hun var ikke bange for at se noget. Altså, det var bare. Og Mini selvfølgelig, det ja, Mini. Jeg kendte det så mange år, han stod foran Woodstock jo. Fik en lille jægermeister en gang imellem, ikke? Men det må jeg så sige, at det siger jeg ikke som Mini. Jeg ved sgu ikke hvorfor. Vi ser folk forskellige. Ja, ja. Jo. Men det er også et ældre billede af dem. Og det samme har jeg haft med nogen, hvor de kommer straks og siger, åh, det er Mini, du ved ikke. Og så er der andre, der siger, hvem er det? Ikke? Altså, det er sådan med forskelligt. Det er også, jeg tror, med hvornår man har kendt dem i tids. Jeg har fucking kendt Mini, jeg ved ikke, hvor mange år. Ja, ja. Så. Men det er jo også selvfølgelig, hvad er det for en erindring, der står stærkest? Ja. Ja. Og så Krølle Kim, der var kendt det godt. De andre her har jeg ikke kendt så godt. Det er jo Læbefind, selvfølgelig, ikke? Og Mini, der er vi jo igen inde i, som vi også var inde i Bullshit, for det gælder jo ikke bare Bullshit, men det gælder jo faktisk rigtig mange. Christian Itter også, med den der børnehjems opvækst. Ja. Og så var der vildskaben og stammefolkene. Ja, men altså det er. Jamen, så har vi Louise her. Hun var en dejlig. Hun var lidt af en enespænder. Hun boede faktisk ikke i Stjerneskibet. Hun havde sit eget lille sted der, hvor der malerværkstedet nu på Pusher Street. Ja, og Suppedasen. Ja. Det gamle der kopiværkstedet. Og hun havde ben i næsen, altså. Hun var ikke bange for at sige sin. Hun var sej, ja. Kunne være besværet lige til det sidste. Ja, sikkert, ja. Men der er jo også, altså for det, du snakker om Bussi, der kom jeg også til at tænke, det er jo lige før, de skulle have hængt ved siden af hinanden, fordi grønlænderne, det var jo dem, der stillede op overfor Bussi. De var jo ikke til at slå ned, og de var ikke bange, og de kæmpede og med hold kæft. De er nogle, altså det kan man sige, de er stærkt folk, og jeg har haft et meget tæt forhold til mange, altså Adorak. Vi havde en sådan tradition om morgenen, at jeg havde en rigtig fed chillum, og han var sådan, vi skal ryge, så tog vi op på hans værelse, og han viste mig sin papir fra politiet fra Grønland, ikke? Og det var sådan en kæmpe, kæmpe stak. Hvad har du lavet? Han har været nede på politistationen og banket alle politimændene i politistationen. De ting, han ikke havde lavet, altså det var helt nej. Men han var også bare sådan super glad og flink. Og Peter P. Ja, ham kendte jeg ikke så godt. Ah, okay. Men Akra og Kallerak. Kallerak kendte jeg rigtig godt. Jeg tror, han var den. Jeg kan ikke huske, hvem der kom først, men det var ligesom lederne nede i Stjerneskibet. Og ja. Så Simon, han var da sådan blide. Ja. Var det, boede han ikke i Fodden på Syddysen op i Tyler? Er han ikke min brutale? Ja. Og så Christian, han kendte jeg, fordi at min første tur til Roskilde Festival,
der mødte jeg nogen, jeg havde kendt herude fra, og de sagde, hey, skal lad os ryge en chillum. Så ja, fedt. Jeg fik en chillum i hånden og tændte den, og så pludselig så var jeg i håndjern, fordi uroerne havde lige set mig tænde den der chillum. Og så var jeg i celle, og det var helt fyldt med svensker og alt muligt, og jeg røg i en celle sammen med ham. Og så sad vi og snakkede i 5 timer, indtil jeg blev ekspederet videre. De troede, fordi jeg snakkede ikke så godt dansk, jeg var lige kommet, ikke? Og så de troede, jeg var udlænding, så de ville udvise mig, ikke? Altså. Men så fandt de ud af, at jeg faktisk var dansker, ikke? Altså, jeg havde ikke nogen papir på mig. Så ja. Og Angelo? Ham kendte jeg overhovedet ikke. Okay. Men jeg har fået at vide ting om ham, og jeg tænkte, han var lidt af en viking. Han var også en gammel hippie. Ja. De har arbejdet sammen med ham i tilbage i 80'erne, nede på Loppen blandt andet. Ikke? Mm-hmm. Så han var jo sådan det der. Ja, Angelo Brian, Jan Østergaard, hele okay. Det der sling, ikke? Okay. Ja, så Røde, han var jo nærmest nabo. Han er altid frisk. Han har drukket mange bajer med. Er Bixen Røde? Ja. Ja. Det, jeg ved, altså, alle de billeder, jeg havde af ham, lige undtagen et par stykker, havde han briller på. Ja. Så jeg måtte lidt gætte mig til øjnene. Det er måske ikke det mest vellykkede, men jeg synes, jeg skulle ære ham alligevel. Og så er det Helge. Ja. Det er jo også en af ikonerne, må man sige. Han var også en slags viking, kan man sige. Meget stabil og rolig og sober person, ikke? Jo, men også den der lidt noget kriger i det. Jo, han var ikke bange for noget. Ja. Og så har jeg lavet det her billede. Det er sådan lidt af hvad skal man sige? På grund af, altså regeringen, du ved, har alle mulige informationer om cannabis. Og cannabis er super uskadeligt. Altså det har de fundet ud af i USA og alle mulige steder i verden. Ja. Men vi står stadigvæk i stampe, så de vil ikke se sandheden, og de vil ikke høre sandheden. Men vi er ikke bange for sandheden. Ikke? Og så Per Indkøber? Ja, det er Per Indkøber i midten, og det er Axel, og det er Heinrich der. Okay, yes, ja. Yeah. Og det er baseret på et billede, hvor de sad alle tre. Okay. Og så tænkte jeg bare, okay, det kunne være sjovt. De tre vise mænd, ja. Han har også en fantastisk historie. Heinrich? Nej, Per. Per? Jeg kender ingenting til ham. Nej, det viser jo, da han døde, at han slet ikke var Per. Han hed noget helt andet og alt muligt. Det kan jeg godt glæde mig til at høre. Ikke fordi, så har vi skovtrollen nu. Ja. Kone søges. Ja, det er vel det. Det er lidt af en sjov ene. Så er der myre. Ja, myre. Det er en utrolig variation, der er i billederne. Altså, jeg har ikke fuck forstand på billedkunst eller kunst i det hele taget. Men, Jeg har prøvet at lave afprøve alle mulige stilarter også, ikke? Altså alt hvad jeg har lært inden for ligesom teknik i at male, ikke? Jeg har ikke lavet nogen abstrakte, men ellers har jeg prøvet at det her, det er på silke, male på silke, og det bliver meget blidere, og det egner sig godt til portrætter, fordi at det bliver sådan en blødere overgang, hvor det ikke er så skarpt, ikke? Nogle gange er det svært at ligesom at lave det hele blødere, ikke? Altså det er jo noget, man kan lave med for eksempel spray, altså hvis man bruger spray, så kan man lave meget bløde overgange og meget fotografisk-agtigt, men jeg prøvede at lave det mere ekspressivt. Ja, fordi det har et andet. Det har et andet udtryk. Ja, men det har det. Og jeg synes, jeg fangede myre godt der. Ja. Jeg tror, jeg malede en anden en af myre, hvor jeg bare, nej, den går ikke. Og så prøvede jeg på selvbillede, og det blev perfekt. Ja, ham savner jeg. Han fortalte mig faktisk, altså han har været mere i fængsel næsten, end han har været i friheden. Jeg tror, han lavede et bankrøveri eller et eller andet rigtig ung, som teenager nærmest, ikke? Så han var lidt skadet af det der, at have været i fængsel så længe.
Men han kunne fandme, han kunne et nummer på guitar. The Working Class Hero. Og det kunne han bare som skide som godt. Super. En af mine bedste venner nogensinde. Flaskesamler. Jeg tror, han var kranfører for BRV i gamle dage. Han var også taxachauffør. Han kendte hver eneste gade, hvis man bare... Ingen grund til GPS, der var. Han kendte hver eneste gade. Nå, den ligger lige til... Og den er ensrettet. Ja, og flere mytologiske personer, havde jeg sagt, på Christiania. Hej, Henrik. Lule Gerda. Ilse. Ja. Børge og Peter ja. Dys. Jeg blev så glad, da jeg så Ulle Gerda. Men Ulle Gerda var jo min bøsse store søster. Ja, men han var dejlig, altså. Jeg kan huske en dag, jeg var på Loppen, og vi fyrede den af. Ikke? Vi drak, jeg ved ikke, hvor mange flasker vin, og købte en masse dejlig mad. Ikke? Og han var vores tjener, og super fed tjener, ikke? Men vi var så fulde, så vi gik fra regningen. Vi glemte at betale, ikke? Så næste dag, så kom han ned til os ned på gaden. Med løftede pegefinger. I har glemt at betale. Tror I bare ikke, du ved. Nå, har vi ikke betalt? Nå, der er ingen problem. Så fik han pengene, du ved. Men det var bare så sjovt, at han troede, vi havde på gjort det med vilje, ikke? Altså, som om at løbe regningen, så hvis man har vulde. Han var faktisk meget medskyldig i spiseloppens succes, fordi da Jonna Dvinger i sin tid kom og fik Jonas fiskefrikadeller, så var det Ulle Gerda, der serverede dem for hende, og han charmerede hende jo fuldstændig truserne af Jonna Dvinger. Ikke? Og Heinrich? Ja, Heinrich, ja. Der må være... Jeg har prøvet, altså... På Facebook, der er der også nogle forskellige historier. Der gik rygter om ham dengang, at han havde været overlæge eller et eller andet. Ja, der var mange historier. Ja, men det passede jo ikke. Det, men jeg ved ikke, hvad den sande historie er i virkeligheden. Den sande historie er vel bare med Heinrich, ikke? jeg tror, jeg har fundet ud af, at han var sømand. Ja. Det er sådan min konklusion efter de ting, jeg har læst om ham. Hvordan ser det ud med originaler? Fordi, og når vi kigger over det her, hold kæft, er det originaler. Synes du stadigvæk, vi har? Er Christiania stadigvæk? Jo, da. Men ja, altså, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg tør ikke sige for meget, vel? Men, altså, men jeg synes, at det er helt klart, altså, man skal bare gå ned til indkøberen, og så ser man en hel del originaler. Så du også kastet dig ud i at male andre maler, William Scott? Ja, William Scott, han var en sand personalitet også, og jeg prøvede lidt at vise ham respekt ved at bruge nogle af de farver og noget af hans et maleri, du ved, den måde, han malede ansigter på. Det var inspirerende også, at han kunne sidde der på have et billede på jorden og stod bare og malede ned på Woodstock. Ikke? Altså, det var helt... Han spyttede dem bare ud. Altså. Hans Vending. Ja. Jeg kunne møde ham et par gange op på Operaen, hvor jeg så sad og forberedte mig til en koncert, og han var super høflig og en rar person. Og så Svend Aage. Ja, Svend Aage mødte jeg kun et par gange. Jeg var faktisk heroppe ved min sidste gang, jeg havde udstilling, der var han i live. Han var en rigtig dejlig person. Og han er min største dårlige samvittighed på Christiania. Nå. Fordi han lavede et fuldstændig fantastisk maleri på endevæggen nede på Musikklubben. Mm. Som jeg vil sige, det var hovedværket i hans kunst på en eller anden måde. Og så på et tidspunkt, så stagnerede det, og man skal udvikle sig. Og så var jeg sådan primus motor for, at vi malede det over, i stedet for, at vi fik det
sat noget en væg udenpå eller et eller andet. Ja, ja, ja. Jamen, det var svært. Det var virkelig hærværk på et eller andet plan. Det har jeg virkelig haft et stort år siden. Ja. Det var fantastisk. Jeg brugte en hel sommer på at male hele den der ene væg. Ja. Jamen, jeg synes, jeg kan huske noget, der har været noget andet før. Ja. Det var det der kubisme, som han har jo altid malet. Ja, ja, ja. Jamen, det var flot. Der har også prøvet at, ligesom, at gøre lidt ved hans jakke der i den stil. Ja. Og som du var inde på. Ja, det var det min største udfordring. Det var Annette. Ja, hun lavede et interview med mig en gang. Altså sidste sommer, hun levede. Og hun var virkelig, virkelig skøn. Altså, hun lavede et interview med mig, og jeg blev sådan helt sådan... Jeg kunne ikke svare rigtigt, for jeg var bare sådan betaget af hendes lys. Ikke? Men hun var enormt sød. Altså, hun var også, gav mig vilde komplimenter, og hun elskede min kunst, og jeg blev sådan helt forduttet. Det var altså, ja. Men det maleri, det jeg arbejdede mest på, for at prøve at fange det lys der. Og hendes hår, ikke? Smukt hår. Jamen, der er også, altså det er jo, der er forskellige lys i hendes ansigt og i hendes hår, ikke? Ja. Eller det... Jo, men jeg synes, det står godt frem. Ja. Og det er ligesom, jeg prøvede at lave det, som om hun står herude foran legepladsen. De der farver der i baggrunden, det skulle være lidt ligesom legepladsen der. Bare fordi det er der, jeg kan huske en af de sidste steder, jeg har set hende. Og så er engelske Tom fra Cabaret-showet. Ja, han var, altså, han kunne få mig til at grine så vildt. Altså, han var så morsom. Han var en rigtig god komiker. Han var også en rigtig god trommeslager. Jeg har aldrig faktisk set nogen spille trommer på den måde, de spillede trommer på, og fik mig til at grine. Fordi han lavede parodi af en trommeslager. Det var simpelthen... Jeg fatter det ikke, altså. Han var herresjov. Og så undrede det mig, hvis udover jeg faktisk ikke har fanget, hvem det er, der er nedenunder. Men det, den er så meget anderledes, så sort. Det er kashmir. Det er kashmir. Okay, så skal det jo være sort. Ja. Altså, jeg kan huske ham fra de år, hvor han var meget sådan intens. Og de der år med bullshit og... Hvor vi lavede kæmpe bål, og han sprang over, og han sprang over bålet og skar sig i ansigtet med papirbladet. Ind i aske. Jeg kan huske en koncert, hvor jeg kan ikke huske, hvem det var, der spillede, men nede på Månefiskerne, og han sad og skar sit ansigt i takt med musikken med et papirblad. Så til sidst, ham der guitaristen, han satte sin guitar ned og gik ned og tog fat i ham, smed ham ud, fordi han hver gang han rørte ved hans guitar, så skar han sit ansigt. Altså, men hold kæft, den dygtige kunstner. Altså. Ja, det er nogle vilde malerier, han har lavet. Han havde nosserne til at lave nogle helt fede malerier, som, hvor andre ville sådan være lidt, jeg må hellere dø. Og jo, ellers der også gav sig selv til et kunstværk, ikke? Altså, jo, jo. Med, jo. Ja, men han er en dejlig person altså også, altså. Og så ja. Tage Morten. Nå ja, Christian, jeg er troubadour. Ja. Han er ude i naveismen, men han har også fået Christiania, kan jeg se, bundfarve over røde eller gule prikker. Ja, ja, men han var en del af den gamle Christiania for mig, virkelig. Ja. Altså, også musikken, ikke? Og Jens? Og Jens Blok, ja. Dejlig Jens Blok. Det, ja. Jeg håber, den havner nede i jazz. Eller i børneteater. Ja. Det må vi se. Og så Tata. Ja. Hende spillede jeg faktisk i et band med, eller vi øvede et stykke tid, og så skulle vi spille på Nemo-taget. Og så blev jeg hamrende syg. Og jeg lå med simpelthen bare svedt og værste, du ved, influenza eller et eller andet, ikke? Hvor så det resten i bandet, de kom og var rigtig sure på mig, fordi jeg ikke kunne spille, du ved. Jeg var bare sådan helt færdig. Og der skulle jeg have optrådt sammen med en, så det endte med, at jeg aldrig optrådt sammen med en. Desværre. Og Godfrey? Godfrey, ja. Han var dejlig.
Indians Jimi Hendrix. Yes. Du er jo så vel kæft at se ham optræde. Ja, ja. Altså, og vi holder, det er jo en ren kunstnervæg, det her. Ja, jamen, det er faktisk helt det. Det her rum har jeg prøvet at samle alle kunstnerne. Ja. Og så Ulla. Kvinde kendt dit eget værd. Kvinde rejst og op og lærer. Vi tilbage i 70'ernes kvindesag. Ja, hun var jo også. Og så blev hun jo samer. Og så. Ja, det er rigtigt, ja. Det er også lidt det, jeg prøver at gøre med de CD'er, der skaber de farver, som så ændrer sig for alle vinkler, ikke? Fordi den havde meget dybde. Og så snyder. Ja. Der er skønne snyder. Jeg nåede at lave et lille portræt til ham, kan jeg huske, som jeg gav ham i fødselsdag en af de sidste år, han levede. Det var han skide glad for. Han er altså en fantastisk kunstner også. Han er også. Bedre end han var guitarist, hvad jeg så siger. Ja, det var en fast indslag jo i gade mange år med hans lille forstærker. Ja, ja. Ja, men han kunne godt. Han kunne godt spille, det er sikkert. Men han var en rigtig god kunstner. På os, så, altså, jeg tænkte på at lave noget i den stil, men det, nej, det kunne jeg ikke. Altså, det, jeg synes, det fanger lidt den stemning. En skab på gaden. Ja. Og så Luther, en meget dygtig saxofonist. Meget avantgarde. Noget af hans musik blev samlet i meget kendt hip-hop-nummer, som Biggie Smalls eller andet. Det er meget kendt nummer. Det tror jeg, han fik nogle penge for. Det håber jeg, han gjorde. Og så Fate. Ja. Det er næsten det er for kort tid siden, at han forlod os, ikke? Altså, det er jo sidste år, ikke? Eller det, var, yeah. det er næsten ikke til at tro nogle gange, så når jeg ser, når jeg hører en cykelvogn, så vender jeg mig og håber, at det er ham, ikke? Altså, det andet portræt, jeg så har lavet Natasha, hvor jeg lavede hende som en egyptisk prinsesse. Fordi hun var en nubisk prinsesse. Ja. Med og det er en kæmpe, kæmpe stolthed, hun havde. Og jeg tror, hun har haft stor betydning for Danmark med hendes musik. Og for Christiania, selvfølgelig. Ja. Ja, det er hende og gamle Mads, der skal tage imod. Er det ikke gamle Mads, ja, det er gamle Mads, ja. Han bærer flaget. Ja, ja. Det går jeg ud fra, det lyder som om det er et valg, at det er dem, der har taget imod, når man kommer ind. Eller? Ja, jamen, det er det. Og gamle Mads, synes jeg, fortjener det, fordi han var en slags leder. Og han hjalp mig. Jeg kan huske første gang, jeg blev knaldet med Jal på Pusher Street. Og så kom han hen til mig og sagde, nah, jeg har hørt, du blev arresteret og sådan noget. Du skal snakke med Niels Forsby. Og det gør jeg så. Det, han har hjulpet mange. Ja. Jeg ved ikke rigtigt. Han er jo den der retsgruppe. Ja, retsgruppe. Med Søren. Ja. Og han har da også lige fået vikingekostymet på. Ja, men han er ligesom en kaptajn, som skal føre os frem mod fjenderne. Thomas, han druknede jo i sundet. Han var gode venner med Jerry og Røde, Lille Røde. Okay, ja. Lille Røde, han ledte efter ham og ledte. Altså, Lille Røde blev dybt traumatiseret af ham, da han døde. Så Jerry, han har købt billedet, og han har tænkt sig, jeg tror, han har tænkt sig at give det til Røde. Nogle gange er det jo svært at overskue det hele, specielt når man står så tæt på. Men jeg kan se, der er et monster deroppe. Ja, det er hun kom sammen med Kenneth, bankrøver der. Ja. Og han pushede, du ved, at tjene en masse penge, og så pludselig blev han bustet og kom i spillet for, du ved, fik et par år eller andet, ikke?
Og så tilfældigvis, jeg var ved at indspille ude på Vesterbro i et studie derude. Kørte jeg derude, og så på junkhjørnet derude, ikke? Stod den der, solgte junk. Og så et halvt år senere var han død. Så monsteret? Ja. Det tog en. Ja. Axel Julemand, ja. Ja. Men altså, det billede har jeg lavet som fire billeder. Det er faktisk fire billeder, som man kan skille ad. Og så det ene er et hampblad, og det ene er ham, og så det andet er sommerfuglene. Og sommerfuglene har jeg brugt gennemgående i det her, fordi at jeg føler, at ligesom Christiania er sådan en kæmpe blomst, som er tiltrukket os alle som sommerfugle. Og nogle af os har haft noget af det støv banket af, så vi ikke, fordi vi er så sarte, ikke? Det er derfor, vi ikke kunne overleve derude, men herinde har vi kunne overleve, ikke? Karate-æb. Nå ja, han var jo han var også en viking-agtig. Ja, men så fuldstændig afsondret, en emirit, eller hvad hedder, ja, ja, han var helt for sig selv. Helt indespændende. Det er jo en af mine naboer, men han havde jo ingen kontakt med nogen af os andre naboer overhovedet. Nej. Jamen, han var en sand enespænder. Og det er så det der lidt mørke sider, kunne man sige, af Syrkim. Ja, han var en meget god ven, altså i mange år. Og så kaninen i hans lidt mere sådan mørke. Ja. Også nogle vilde billeder. Hvor kæft for det. Ja, Kim havde fanget også meget ud med dengang. Eller han hang jo meget ud med min første kæreste, eller hvad man skulle kalde det, som jo også hed trans. En anden trans end den der trans. Ja, ja. De får altså rundt i deres vodka-brænder, der med den der ja, arbejde Max Frey, og hvad det nu var. Altså Kim, han var sådan et dejligt fjols, altså på en eller anden måde. Jeg kan huske i fælleskøkkenet, så han sad over for Krølle. Krølle op for Arken. Ikke bullshit Krølle, den anden Krølle. Ja. Og de sad altid og kastede kniv ned i gulvet. Lige foran hinandens fod, du ved, bare for sjov, ligesom, du ved. Vi havde alle sammen knive, vi skal have sådan med, ikke? Og så en dag, så Kim, hans brand, så kaster han kniv, og den stikker lige ind i foden på Krølle. Ej, fjols, man. Men han var dejlig. Men han blev jo taget med en masse syre på vej igennem Tyskland. Han har købt en masse syretrips i Holland, tror jeg, og så smuttede dem igennem Tyskland for at hente dem herhjem. Så blev han knaldet, og han fik et år eller et eller andet i Tyskland. Det er derfor, han kunne altid tysk. Ja. Nå, det der lille